Like perhaps. Jo, det er det går ud til alle jer derude, som gerne vil subscribe til min kanal, fordi I er gangster, så derude, og tak fordi I ikke givet mig 600 subscribers, men jeg er fucking ligeglad. Jeg er fucking gangster. Jeg knipper alle sammen, og først skal nu skrive min mor og din mor, og alle jer rapper derude. Og Lockspot. Fuck yeah, baby. I like to bake and bake. Jeg knipper alle mor og hele verden, fordi jeg er mere flere gangster, du er gangster, ingen er gangster i denne verden. Jeg er fucking ligeglad, hvem du er. Jeg knipper og knuskubber hele verden, fordi jeg er der. Jeg er MLG Pro. Yeah. Jeg spiller Call of Duty, Go og alle de der bøssespil, fordi jeg hader dem. Jeg spiller du videos og days, fordi jeg knipper alle dem. Og nu du, ja. Jeg spiller hele dag, fordi jeg er MLG Pro. Jeg spiller hele dag, fordi jeg knipper din morfo. Du er en mega knipper, bro. Jeg er fisk i sten og skubber din morfo. Yeah, jeg knipper din mor i røven. Du bliver ønsker mig. Yeah, kom. Jeg ved ikke, hvem du er med anymore. Jeg vil gerne sige TNT. Yeah, jeg er en mega giraf. Jeg knipper din mor. Du knipper min far. Du knipper alle sammen. God, yeah. Jeg er sik. Jeg er over dem her, man. Jeg gør det ikke. Hvorfor er der ingen, der subscriber mig endnu mere? Fordi jeg er virkelig ligeglad. Og jeg siger kun hentai. Jeg er ligeglad. Jeg er gerne med den første til at være kvistisk til nyskubbet. Så der var spørgsmålet, du ridders og du ridders. Så jeg vil gerne se hentai, fordi jeg elsker din mor. Og jeg vil se hentai. Fordi jeg er fysioskoper. Jeg vil se hentai, fordi du er kæmpe røv. Jeg vil se hentai. Jeg vil gerne have, at du knipper din mor hele dagen lang, fordi jeg er fysioskoper din mor lige i røven. Ja, yeah, jeg forstår ikke en skid af hvad du snakker om. Du kan bare have den hele dagen lang, for du vil, man. Yeah. No. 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 Yeah, fuck him right in the pussy. Here's it, my man. Jeg er totalt enig. Så. Allah akbar i din mor. Jeg vil gerne quickscope i din røv. Jeg vil gerne quickscope din mor. Lige i din gigapussy. Så vi gerne sige no. Tak for det. Yes. Pussy destroyer XXX. MLG Pro. Call of Duty. Gangster style. In the movie. Tak. Ah. Tommy, ham der med det sorte tøj.